så er der gul bjælke. Undertegnet har helt eksklusivt fået adgang til JIK's brutotrup til den store turnering den 4. juli 2026 i forbindelse med vores 90-års fødselsdag. Da jeg selv er tilflytter med relativt begrænset førstehåndsviden, har jeg selvfølgelig sat Bjarne Svegaard Stævne til at analysere truppen. Så kom med indenfor. Bjarne, tusind tak fordi du vil være med. Nu er vi så kommet til de 5 spillere, der er mellem 30 og 45 år. 30 til 45, ja. Ja, man bliver nødt til et lidt større spring der. Bjarne, hvad tænker du om den her gruppe? Er der nogen, du vil fremhæve her? Altså, jeg vil sige, at jeg kender selvfølgelig alle sammen, ikke? Men man kan sige, Mathias Kolby, ja, det er jo en helt særlig historie med ham. Fordi vi har jo haft her i klubben, men man får gaver, når de spiller 50, 100, 150 og så videre. Men vi har også prøvet at lave det sådan, så hvordan gik det med debutkampen, kampen nummer 25, 50, 75 og så videre, ikke? Og der har den eneste spiller, der har været med til ikke at tabe i de, altså, og det er jo mange, det er jo 5 stykker. Og det er Mathias Kolby, og oven i købet scoret i 3 af dem, ikke? Så det synes jeg er meget imponerende. Og han har jo altid været i god form. Han er jo kendt for at løbe Copenhagen Marathon og så videre, når han ikke kan stille op der. Og ja, Mikkel Klitgaard har jo også, han var en fantastisk anfører dengang, og virkelig en flink fyr, sej, og han kunne tage straffesparkene og så videre. En meget estimeret anfører, synes jeg i hvert fald. Og så også Lasse Olsen, som jo, kan man sige, har det fædrende ophav. Hans far, det er jo Kim Olsen, som jo altid er topscorer her i klubben, med 226 mål i 321 kampe. Det er jo i og for sig fantastisk imponerende. Og så har han der spillet i AB og Roskilde og Holbæk og Frederiksværk. Ikke? Og Lasse nåede også, han har været meget skadet, men Lasse nåede jo også at spille 100 kampe. Ikke? Og han kunne jo benyttes både som målmand og angrebs- og forsvarsspiller. Så. Er der nogle bestemte kvaliteter, du vil fremhæve ved den her gruppe? De skulle jo gerne stadigvæk komme med lidt ungdommeligt gå på mod, men hvad tænker du, de kan bidrage med, altså, de her 5 gutter? Jamen altså, så vidt Mikkel Klitgaard har fortalt mig, har han jo trænet over på det fynske. Jeg ved ikke, om det er OB eller en af de andre klubber fra Odense det, men han har jo været derovre, og han har fortalt mig, at han ville træne derovre, ikke? Kolby spiller jo ikke rigtig i øjeblikket. Jeg ved ikke hvorfor, men så gammel er han jo heller ikke. Så fik vi altså præsenteret den næste kæde i JIK's brutotrup, altså de spillere, som er mellem 30 og 45 år gamle. Kig med igen næste gang, når vi præsenterer en ny kæde, og husk at melde dig til event den 4. juli. Link er i kommentarfeltet. Vi ses.